for mig er noget af det unikke ved Sommeroase, det er kombinationen af både det åndelige og det menneskelige. Er det kirkelige og er det folkelige. At alting har plads. Jeg tror, folk har en stor forventning om, at lovsang på Sommeroase, det er en fejring. Det er folket, der kommer sammen i templet for at fejre Gud. Så jeg oplever klart en større forventning, måske, til hvad Gud gør også i lovsangen, når folk de kommer på Sommeroase. Sommeroase er for mig, at det sådan er en meget, meget koncentreret udgave af tro, af spiritualitet, af folkelighed, af fornøjelighed og af fest. Der findes alle mulige forskellige udtryk for kirke, tro, spiritualitet. Vi kan både være folkelige og åndelige, og vi kan sidde og drikke en øl sammen, og i går aftes sad jeg klokken 3 i nat og røg en stor cigar nede i en campingvogn. Kristen er for mig at se ikke en flaske, der skal fyldes op, men et bål, der skal tændes. Når jeg som lovsangsleder skal forberede mig til at lede en lovsangsaften, så er min vigtigste øvelse ikke en musikalsk eller en teknisk øvelse, men det er en øvelse i at møde Gud. Og jeg tror, at her på Sommeroase er der masser af bål, og der er masser af brand, og det er rigtig godt og rigtig sundt at være i nærheden af.